Jamen godmorgen, så er John og Jesper klar til deres motorcykeltur. Det er den 6.6. og klokken den er 10 minutter over 8. Og vi er nu ved at gøre os klar til at tage mod Gedser. Og vejret det er jo fantastisk. Vi kan lige se en lille smule blå himmel deroppe. Ja. Og Jesper er ved at varme sin motorcykel op. Ja, den har stået på dage. Den er lidt kold. Men det var ikke så længe, så suser vi mod Gedser, og vi laver lige et ophold undervejs, og så ses vi der. En god mikrofon der er på. Så regner jeg med, at vi optager nu. Vi er nået til første rest. Ja, lidt nord for Næstved eller sådan noget. John har lige fået sin kaffe og sin rundstykke, og nu skal han have en smøg. Gamle narkoman. Det går godt. Der er 75 km til færgen, så vi er der om en times tid, og klokken den er hvad er den? Den er 9.25. 9.25. Masser af tid. Ja, vejret er godt. Alt er perfekt. Så vi vender tilbage, når vi når lidt længere. Ja, så er klokken 10.35. Vi er så ankommet ved Gedser Færgehavn, og det er jo stadigvæk strålende vejr. Det har været en rigtig, rigtig lækker tur herned. Færgen den er ved at ankomme derude, kan vi se. Ja, det er nok lidt svært at se på det her billede her. Men vi har set den derude, den er her nok om 5-10 minutter. Og så sejler vi klokken 11 og får noget frokost. Og så ellers bare videre mod Stralsund. Og så til vores hotel. Og så skal vi så sus med lidt koldt vejr. Og køre frem ind gennem porten der, for at tage en bane derinde, ikke? Lige frem igennem porten. Ja. Vi skal lige frem igennem porten, og så finder vi en bane. Hej Jesper. Ja, så er vi tilbage igen. Nu er klokken ved at være 12:45, og vi er ved at ankomme til Gedser. Nej, til Rostock selvfølgelig. Og her der har vi strandpromenaden. Det ser godt ud. Stadigvæk lækkert vejr. Det er meget mildt i det. Temperaturen ligger nok på de der 18 stykker nu. Der har vi en krydstogt. Det ser godt ud. Hvor har vi Jesper henne? Jesper han står derhenne og rykker. Hvad så Jesper? Klar til en tur mod Stralsund. Ja. Det kan godt lige være lidt varmere. Der er ikke ret mange, der er i vandet lige nu. Men vi slutter her og ses. Ja, men så er vi jo landet i Tyskland. Og ja, der skete jo så lige det, at vi lige kom til at køre modsat af, hvad vi skulle. Så nu holder vi lige en lille pause herinde på en lille kro-ting. Så må vi skulle lige fræse de der 35-40 km tilbage. Og så ud på motorvejen. Og så får den lidt speed der. Det er ikke den helt store omvej, men skide irriterende alligevel. Man skal køre 80 km ekstra, når du ikke selv har bestemt det. Men vi er stadigvæk friske. Nu kører vi lige ind til byen her, og så skal vi skulle lige have noget til halsen og hæve nogle penge. Herinde kunne vi ikke købe noget for det. De tog ikke dankort. Så, men det klarer vi nok. Ja, så er vi så ankommet på hotellet, og klokken den passerede sgu 19. Det tog lige lidt ekstra tid jo. Vi er på motorcykeltur, ikke Jesper? Ja, og vi skal ud og køre lidt, men vi har da fandme fået et lækkert værelse her. Kan vi da lige se her. Skal vi lige ud og se en gang, hvordan badeværelset ser ud? Jamen det er jo som det skal være. Perfekt. Og vi har jo også en altan. Vi har en whisky. Og vi har noget whisky. Vi mangler måske noget cola.
Vi kan godt nok ikke se vandet, men vi kan høre det. Det ligger lige der bag træerne. Og så dernede, der er der så vores egen private park. Men nu om et øjeblik, så tror jeg, vi skulle lige ud og have et velfortjent bad. Og så skal vi nok lige en tur ned i baren. Og så skal vi have noget aftensmad. Så jeg slutter her. Jeg ved ikke, om den stadig optager. Det kan godt være, den gør det. Ja, det gør den ikke. Det er sådan lidt, nå. Jeg ved ikke, om den stadig optager. Det kan godt være, den gør det. Ja, det gør den ikke. Det er sådan lidt, nå. Ja, så er vi så på vej op til naturparken. Og her er jo bare så smukt, stille og fredfyldt. Der kommer sgu da en motorcykel der. Der kommer Jesper sgu da der. Det gør han sgu da. Halløjsa. Fik du da lige blæst den lidt af der? Det var helt vildt, så smukt der er herinde. Jeg blev selv overrasket. Hvad blev du overrasket over? At den accelererede så hurtigt, når den også var oppe på bakken. Næsten. Jeg måtte virkelig holde fast på rattet. Det er fandme flot. Øj, hold da op. Det er en Litra K. En Litra K. Det er jo fantastisk så meget, vi oplever på vores tur her, Jesper. Vi er så ved Jagtslottet, og det ligger i Granlitsen. Og Jagtslottet har vi lige været op at se. Ja, godmorgen. Så blev det den 8. 6. afgangstid. Og vi skal nu til Stralsund, hvor vi lige har en times ophold. Og så kører vi videre derfra landevejen til Rostock. Jesper han er lige ved, så man kan få sin motorcykel ud derindefra. Og så, hvordan går det? Klar. Ja, men du kan bare komme. Og det er jo så vores fine parkeringskælder. Og ja, der holder jeg klar. Så jeg tror, jeg lige skal ind og hjælpe Jesper, og så kører vi videre derudad. Ja, så er vi kommet til Stralsund. Lige kørt fra broen. Møgvejr. Men vi er faktisk rigtig heldige. Altså, vi har tøjet på, og det er på hjemturen, så vi skal sgu ikke klage. Så det er godt nok. Nu er ikke, Jesper. Skal vi finde et eller andet sted, hvor vi kan få en kop kaffe? Burger King. Ja, måske noget, der er lidt mere eksotisk end en tankstation. Eller hvad det er for noget. Vi kan køre ned i byen. Burger King var det så. Ja, men der stod noget med Alte Start dernede. Det var måske noget. Der er også en kantine derovre. Men vi pakker sammen om et øjeblik. Okay. Ja, så er vi ankommet til færgelejet her. Venter på, at færgen den skal komme. Og der er samlet sig en omgang turistbusser der. Vi kan se, at færgen den er derude.
så er der cirka 2 timer til København. Nu er Jesper helt af. Han står der helt afslappet. Kom frem i tide, det er jo meget vigtigt. Ja. Temperaturen 20 grader måske. Brise. Perfekt. Lækkert. Så skal vi hjem og se noget fodbold i aften. Så skal vi på morgenvagt. Vi er begge to i morgen. Ja, den er jo bare kørt, som den skal. Så er sus med en god maskine. Nå, men vi skal nok til at gøre os klar. Så Ja, men så er vi ved at være halvvejs hjem igen. Vi er i Næstved, eller hvad fanden deromkring. Og det regner en del. Rønnede, Mogenstrup, Restplads, kaffe, smøg i plastikpose, fordi det regner, og så bliver mine smøger våde. Går ikke. Det er jo lægger motorvejen i regnvejr, og det har også tordnet og lynet. Så det er en kombineret smøg, kaffe og ikke blive alt for våd pause. og det er fredag klokken 10 minutter i 6. Ja. EM starter om 10 minutter. Ja. Så vi skal jo gerne hjem og se, hvad var det, Rusland? Ja, vi skal hjem til Rusland, Tjekkiet. Sådan er det. Så Afslutningen på turen, ja, det er det jo så nu. hvordan har det været? Det har været fantastisk. Helt super. Jeg nikker.